godt nok. Sidde tilbage, vinduet ned og volume op. Jeg vil give en fuck, hvorfor jeg var her. Bare smil til dem, der har givet mig så meget af dem. Jeg ville parkere bilen midt ud på vej, og der skulle være musik. Og så har vi jo Salma rundt og diskuterer, om det var Gernes Dark Skin eller Light Skin Boy. Det skulle det være. Og så har vi jo... og så selvfølgelig mor og jeg. Vi har været igennem meget, men ingen har været lige så meget igennem, som selv igennem en kast. Ja, for mig. Vi har haft mange sjove indholdstimer, men ingen lige så underholdende, som da Christians knæ flækkede til Stine. Det gør jeg bare. Dagen slutter af med en ambulancetur og en røvsygepræmieoverrækning. Mange legender er ikke en del af vores elskede årgang længere. Legender så som Moe Søjle, Tia og Addas. Vi har også været igennem lidt fjol og spag, såsom da drengene snød os alle, så vi troede, de var kommet ind på ØT. Drengenes nip halter jo lidt. Halter lige så meget som Mos for fæl. En af de vilde episoder, der var igennem, var vores elskede gala, hvor legenden tveder halv cirka 10 minutter. Arthur og Lukas ødelagde floor. Lad os lige give en hånd for, at de lavede den akavede stemning. Vores elskede A-klassen, som fik udekarantæne, fordi de drak på legetur, og som tomme på I'et, så I-klassen, der bunder fadet til alle de AGF-kampen i Aarhus. Udover den enorme kærlighed, der vokser på VVS, har der også været lidt spydigheder. Selvom vi alle elsker hinanden nu, har der været lidt bøf mellem os og F-spotter. Gennem de dejlige 3 år har vi nydt sammen. Har I altid været i skyggen, men I har kæmpet flot, bare ikke godt nok. For eksempel da de lavede deres egen version af dødsfesten. Bare roligt, den er taget ned nu. Når man snakker om at leve i skyggen, så har en masse af vores dejlige drenge kopieret Guffes årsdel. Altså hvis den så skatter, så man så bare Anders. Godt, vel tilbage til vores søde drenge, så de også tilføjet grin til vores hverdag. For eksempel, da Mo blev sur over ham i bænken til skolefodbold, så han tog hele vejen med bussen hjem fra Nielle Bjerg. alle de mange klassiske overgangsprocesser, hvor der er blevet kasset lidt rundt med alle, og I ved godt, hvem I er. Vi har mange iværksættere på denne overgang, blandt andet Karls Bisbaskbutik og Karl og drengens lille Ford, og vores elskede Karoline Schengen, som er blevet YouTube-kendt. På denne overgang, som blandt andet Safira, som man ser i skolen max. En gang i hvis nogen fucker, så har vi vores elskede Abra, som mutter alle. Giv en hånd til Queenie! Der er kommet nogle fantastiske lærer til, blandt andet vores elskede Martin, Theo, Lukas og vores elskede sauna Natalia, Morten, Morten og Kenny. Det kan I ikke, når vi snakker om lærerne, så er der endnu en, der har brændt floor af, er legenden Lisa. Giv en hånd til den 16. Rygterne går over på, at der sker vilde ting til at lære og fester, blandt andet body shots og body tequila. Tusind tak for de alle gode 3 år. Vi har grint og grædt og meget mere.
Lad os alle give en hånd til hinanden. Vi håber, det bliver en forglemmelig dag for alle, og at vi smadrer nogle små børn og nogle kameler. Højde vagt 20-20-20-20 på Ava! Har I selv lavet jeres kostymer? Så hele skolen i en bus. Woo! Nu er vi i vennerparken. Zero, kom, get your man. Get your man. Fuck jeres YouTube-kanal. Vi har fundet Kizu her! Hanation! Hello, hello, Vincent. Yeah, wait a minute. Go. Så hvis man går op ad trappen her, tænder lyset, damn, så er der sådan en LED-light heroppe. Og så har den her vask, og det er lys, og det er det her, og et spejl. Og man skal huske, at man ikke må skrive den tampon og toiletpapir eller andet. Og der er også et vindue. I tager en lille kiggevindue, hvis du skulle spænde ting. Og der er også et lille kiggevindue, hvis du skulle spænde ting. Og så er der toilettet selvfølgelig, og en skraldespand. Og det er præcis det samme, der er right in here. First you both go out your way and the vibe is feeling strong. It was small, turn to a friendship turn to a bond. And that bond will never be broken, the love will never get lost. And when brotherhood come first, then the line will never be crossed. Established it on our own when that line had to be drawn. And that line is what we reach, so remember me when I'm gone. How can we not talk about family? Right in.